Den 12. maj, altså i vores første udsendelse, annoncerede jeg noget, som vi til efteråret skal kalde for videobrevet. Der er i dag utallige, som har videoudstyr eller har adgang til et videoudstyr, og for dem, der har tid, lyst og mulighed, så afsætter vi i, det er lørdag, plads af til de 5 bedste af seernes egne videoer. Og hvis man skal deltage eller vil deltage, så skal man sende sit videobrev til TVU, TV-byen 2860 Søborg og mærke sin kuvert videobrevet. Jeg skal vende tilbage til reglerne om et øjeblik, om et minuts tid, så der vil være tid til at hente blyant og papir for dem, som har lyst til at deltage. Og hvis man deltager med et videobrev, så husk, vis ikke mere, end også deres familie kan tåle at se på tv. Og hvis man skal deltage også, så skal man holde sig til vores tema, der hedder Det var den sommer. Deres videobrev kan være naturbilleder, det kan være en monolog, en vise eller et eller andet andet, som på en eller anden måde viser en personlig oplevelse af sommeren 84. Altså sådan, som de oplevede den. Her er et eksempel. Kører den, Walter? Okay. Ja, sommermonologen skulle vi have. Vi står herude på Dybbølhavn, tror jeg det er, ikke? Ikke, Walter? Dybbølhavn er det. Og... Walter, har du set det her? Det er sgu da nogen af dem der inde fra fjernsynet, Walter. Walter, kom her med kameraet. Det. Walter! Hey. Cut! Ja, noget der lige. Ja, I tror vi trylle. Vi var nede på Walters lille færgebåd, og nu er vi hernede i hobbyrummet, fordi det begyndte at regne, og alt det fik så ballade der. Og ja, det er så Walter. Du kan sgu da godt have barberet dig, Walter, inden vi skal ind og filme, ikke? Fis af med dig. Carlo Jensen, Vandværksvej 10 Vandløse, og det var sommerens monolog. Den har stået i sportens tegn herude i Vandløse. Vi har hængt den her lille sag op for at vise, hvordan vi træner til sommerens ting og sager. Walter, kom her. Hold den her. Mike her. Mike hedder det. Walter er lydmand. Elling, rundt om her. Sådan en vindu. Har du her? Godt. Se så godt efter her. Det er for lige point her. Det gælder om at holde sig i form om sommeren. Elling. Hvad fanden, Elling? Du fandt sgu da ikke. Det var en skidt kulør, du har fået. Bare stop igen, ikke? Vi skal jo lige. Sådan. Walter, kan sgu også godt passe lidt på Elling, ikke? Det overfører mig ikke det her. Så bare, Elling. Ja, til efteråret tager vi fat på seernes egne videoer i vores vinterspøg, som vi kalder for videobrevet. Og nu kommer reglerne. Har man adgang til videoudstyr, så kan man sende en 5-minutters videokassette på temaet Det var den sommer. Der er frit slag for, hvad man putter i sit videobrev, så længe man holder sig til temaet Det var den sommer, altså en personlig oplevelse af sommeren 84. Er der andre medvirkende end dem selv på deres videooptagelse, så skal vi have underskrifter fra alle medvirkende på, at vi må vise dem i tv, ellers får vi en masse ballade bagefter. Og de skal sende deres videobrev, der maks må være 5 minutter til TVU, TV-byen 2860 Søborg. Og vi skal have videoerne i hænde i uge 35, det vil sige fra mandag den 27. august til fredag den 31. august, og hverken før eller senere. Så udvælger vi de 5 bedste videoer og viser en i hver af de 5. Det er lørdag, der kommer til efteråret. Jeg gentager. Hvis de vil og kan medvirke med et videobrev, så skal de holde dem til temaet Det var den sommer. Og adressen, de skal sende den ind til, det er TVU, TV-byen 2860 Søborg. Varigheden maksimal 5 minutter. Og vi skal have dem i hænde tidligst mandag den 27. august, senest fredag den 31. august. Og så skal jeg sige, de må gerne medlægge en svarkuvert, sådan at vi kan returnere videoerne bagefter. Man får altså sin video igen. Det er jo dyre sager sådan nogle. Så foruden at se sig selv på Monopol TV, så deltager de også i vores spændende konkurrencer om meget fine præmier og en Øberbøv t-shirt. En hvad for noget, sagde manden derinde? En Øberbøv t-shirt har de roterende fisse kasket måske? Det er da meget fint, når man træner. Når man træner, vel, er du klar over, hvad det her udstyr koster? Er du klar over, hvad den her koster? Den har kostet 15.258 kroner, Carlo. Jeg har jo selv købt den til dig. Jeg har så du skal ikke stå og reklamere for dig selv, hvad, Vælter? Fisk mig med dig. Ellen, sluk apparaten. Sluk det apparat, siger jeg. Ja, sluk så apparatet. Kom her, Ellen. Jeg river sådan en fint. Ja. Og her afbryder vi vores direkte udsendelse for at gøre plads til aftens
krimi- eller uhyggefilm. Hill Street er den her gang blevet afløst af en langfilm, der har den charmerende, men meget sigende titel Dræberbilen. God fornøjelse. Og råhygge ud.